et eller andet forhåbning her. Ah, en på vej, en på vej, to på vej. Ja, ah, okay. Jeg havde ikke noget på. Kammer, Nicky, kammer. Jeg er færdig. Der er en på vej. Derovre, og så en på vej. Kommer en her under her. Ja, vi har styr. Okay, shit, fuck, ham havde jeg ikke set. Sygt, Kasper. Intet. Har du midtkæft? Ja. Fuck, der er mange nøgget her. Ja. Fuck, jeg ved ikke, hvad jeg har tid. Ja. Først bait op. Ja. Ja, det er det. Nicky løber ind og hiver mig op. Ja. Sygt! Oh. Fuck! Det, hold kæft, det er godt spillet, Kasper. Så jeg ikke kæft. Fuck, du er nice. Gud, mand. Flash af den lidt. Flash af den. Pas på med det der. De er oppe i blå bygning. Blå udbygning. En close. Ja, her. Han er low as fuck, han er. Ja, ah, okay. Haha, der kravler sig. Der kommer nade lige på jer. Åh, du sænkte nades i nightmare. Der ligger en lige her, der venstre. Hvorfor kan jeg ikke ramme ham? Åh, oh, han er... Booster. Nej. Logger ind. Nice. Oh, nice. Kommer en af dem. Jeg ved ikke, hvor hans ven er. Booster. Gør mere til sten. Jeg ikke sandsvind. Der er brænder der. Ja. Nice. Kan ikke se det. Kan ikke se det mere. Jo, det kan se det. Løber hen mod os. Langs vejen eller? Nej, her. Ah, ser vi. Jeg ser det. Haha, nice. Åh, oh, jeg ser. Er herude. Ah, han er low, han er low. Hvor er han ved stenen? Herovre, ja. Sten. Sygt. Der er nætter sig selv. Der er den bedste lige her. Der ligger en... Åh. Oh. Ja, Nate, ja. Ja, så. Den er herovre.
bil kommer ned til os. Sydøst. Ja, ser den, ser den. Han lige hoppet. Hello.